besøger Mødrehjælpen. Hej og velkommen til Fædreland på tur. Velkommen. Vi er endnu en gang taget på besøg hos Mødrehjælpen og sidder med dig, Dennis. Det vi skal tale om i det her afsnit, det er det, vi kalder forældresamarbejde. Og det er fordi, det er noget, I gør jer i, kan vi forstå. Ja. Vil du ikke lige forklare lidt grundlæggende om, hvad jeres tilbud er her? Jeg tror faktisk, det er en af de ting, som der er allerflest, der kontakter os i forhold til. Og det er fordi, i Danmark, der er statistikkerne ikke sådan skide gode. Når vi finder sammen som par, så tænker vi jo, at det her, det skal jo bare vare for evigt. Det sker jo bare ikke sådan Ikke mere altid. end halvdelen Det er af det rigtigt. gang med. Altså, og det er jo både ægteskab og i parforhold. Og så står man jo tilbage med og har en hel masse ting, man skal have styr på. Altså, hvordan er det, vi får delt vores økonomi? Hvordan får vi fundet ud af, hvordan vi får samarbejdet om vores børn? Hvordan får vi lavet bodeling? Hvad med forældremyndighed, bopæl, børnepenge? Alt muligt. Der er sindssygt mange ting, man skal forholde sig til, når man går fra hinanden. Og det, der er vores fornemmeste opgave i det, det er, at det går ud over børnene. Når jeg tænker på forældresamarbejde, så tænker jeg, at det vigtigste må være det vigtigste udgangspunkt, det må være børnene. Altså, hvis det ligesom er der, man starter, hvordan gør vi det her bedst for vores børn? Er det så ligesom der, at man kommer bedst videre fra? 100%. Ja. Altså, tit der gør vi det, når folk er gået fra hinanden, så har vi jo desværre oftest kun den ene part. Det ville jo være dejligt at starte forældresamarbejde med begge i rummet, men ofte så er det faktisk ikke der, hvor man starter. Det er med den ene. Og så starter det jo tit ud med en hel masse beskyldninger, eller en hel masse tanker om, hvordan gør jeg det her bedst for mig. Og det er det, vi prøver ligesom at trække det lidt væk fra. Og tit så bruger vi faktisk sådan en visualiseringsøvelse sammen med dem, og sådan siger, prøv lige, nu leger vi lige med tanken om, at dit barn sidder herovre i en stol, og lytter til alt det, du siger lige nu. Hvordan vil det være for dit barn? Og hvis nu, at det skulle være det bedste udgangspunkt for dit barn, og det ikke handler om, at du skal bekrige, hvordan kan vi så, i stedet for, få startet det her samarbejde op på en god måde? Og det er nogle gange ofte sådan en pros for dem, for sådan lidt, fuck man, det er sgu da det, der er hele omdrejningspunktet her. Det er jo ikke, at jeg skal have flest mulige penge ud af det her, eller om jeg skal bare have børnepengene, eller det er mig, der skal have forældremyndigheden. Det er jo vores børn her, det handler om. Det er et tungt kort. Når man hører det sådan, så kan man jo godt sidde og være bitter og alt muligt, men forhåbentlig vil det vække noget helt andet, ikke? Jo. Hvis du skulle definere et godt forældresamarbejde, jeg ved godt, det måske virker helt åbenlyst, men det tror jeg bare ikke, det er, når man går ned i det. Nej, men det er det overhovedet ikke. Altså, jeg tror, det er noget af det allersværeste. Og det er jo svært nok i forvejen, når man er sammen. Ja, men det er derfor, jeg spørger, forældresamarbejde, fordi jeg ved jo, i et forhold, hvor vi rent faktisk fungerer godt, med de udfordringer, livet nu giver os, så kan det jo sagtens være svært. Så jeg tænker, hvis man først er gået fra hinanden, hvorfor fanden skulle man så rette sig ind, ikke? Ja. Og det er jo der, hvor at vi får virkelig nogle gange noget arbejde forud, fordi vi skal virkelig have skilt tingene ad, så det ikke kommer til at handle om alle de andre ting. Og det er jo der, hvor vi virkelig bruger det her med børneperspektivet i det. Og så prøver vi også at skære det sådan lidt ind til sådan, jamen, du ringer ind og er i dit livs krise, fordi at I er gået fra hinanden. Ofte så er det jo ikke noget, man er enige om. Det ser vi oftest. Så er det jo som om, at det er sådan kommet fra en skyfri himmel, at nu vil hun ikke mere. Og så sidder man jo der, at man har en partner, som er langt fremme i forhold til, allerede har tænkt ind i, hvordan deler vi, hvordan skal vi få det her til at fungere, og man er slet ikke selv der. Og det taler vi tit med forældrene om sådan lidt. Det er helt okay, at du overhovedet ikke er det samme sted som din partner, og der er ikke noget i det her, der behøver at gå hurtigt. Det her, det skal gøres ordentligt. Og så er det simpelthen, at vi hjælper dem med at få lavet en proces ofte. Det her med, hvordan er det, I får skabt for det første en god kommunikationskanal. Det kan jo være første skridt. Hvordan er det? Altså, kan I overhovedet sidde i rum sammen? Kan I overhovedet skrive sms'er sammen? Kan I overhovedet sende e-mails til hinanden? Eller er I så langt væk, at vi skal simpelthen have gang i et mailing, for at I overhovedet kan komme til at nærme jer hinanden? Er det tit fædre, som ligesom bliver taget med bukserne nede i... Det lyder lidt sådan, at det tit er fædre, som bliver overrasket over, at nu er forholdet slut, og så står jeg her, og jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre. Og netop som du siger, hvis hun er meget længere fremme i processen, hvad fanden gør jeg så? Altså, er skibet allerede sejlet? Altså statistisk set, så ja. Ja, Så er det jo okay. sådan, og så vil jeg jo så sige, lige her i Mødrehjælpen, så er det jo oftest mødrene, der ringer ind til os. Ja, det skulle jeg til at sige, fordi hvad er procentvis, hvor mange mødre og hvor mange fædre hjælper I ved det her til at starte med? Ja. Forhåbentlig begge
parter. Ja, det gør vi jo. Vi vil jo rigtig gerne have langt flere fædre, som også, det har jeg også kunne høre på alt det, jeg har fortalt dem. Ja. Men altså, vi er jo på sådan noget, på en god dag, 90-10, altså, og endda nogle gange være, altså 95-5, Yes. vil jeg sige. Okay. Så det er jo... Der er lidt at arbejde med. Der er lidt at arbejde Nå, med. men altså, som hvis man sidder derude og hører det her, så vil det være en god idé faktisk at ringe til jer så hurtigt som overhovedet muligt. 100%. Ja, Fordi vi kan hjælpe gennem hele processen. netop. Både i forhold til, altså, at man ligesom kan få lige taget sådan brøden af, hvad er det egentlig for en situation, vi står i, men vi kan også godt hjælpe med at have nogle samtaler, altså hvor vi ligesom, og i særdeleshed også det her med sådan at lave en god overgang til, hvis nu, at der skal starte en sag ved Familieretshuset. Det sker der jo også ofte. Og det er jo mega angstprovokerende at skal til et møde, der handler om ens børn. Altså det vil da være det værste mareridt for mig, hvis jeg nogensinde stod i den situation. Så der er det jo også, at vi ligesom hjælper med at klæde forældrene på til, hvad er det egentlig, der er vigtigt for dig at få sagt til det her møde? Hvad er dit formål med at komme til det her møde? Og ofte så sådan noget med, prøv lige at ringe ind til dem en ekstra gang, fordi at du skal være 100% klar på det her. Og så har vi også et tilbud om, at man kan få en bisidder med ind til sådan en samtale her, så man ligesom, fordi man bliver ramt af. Altså det gør alle. De bliver fuldstændig sådan paf og aner ikke, hvor fanden de var henne, og kan ikke finde ud af, hvordan de kommer ud af lokalet igen, fordi det er voldsomt, selvom at det er en god ramme, der bliver sat derhen. Det her, det er jo så altså langt hen ad vejen det grældeste tilfælde. Men der er jo også et punkt inden da, hvor at folk rent faktisk godt kan få det til at fungere henne, eller fungere sammen. Og altså, hvad er det, du ligesom anbefaler, at man gør som far og mor, især som far, for at sikre, at det her gode forældresamarbejde kommer op at stå, når man er gået fra hinanden? Jeg kan godt komme med nogle råd, men jeg vil egentlig hellere høre det fra dig. Jeg vil tage det sådan et skridt før det. Altså allerede når man er sammen. Altså fordi der er allerede grundstenene til det gode samarbejde, når man går fra hinanden. Det skal allerede laves, når man er sammen. Så sådan noget som, at man rent faktisk får sat tid af til at kunne tale sammen. Altså ikke bare omkring ens børn eller den anden, men også om, hvordan er det rent faktisk, vi gerne vil have, at vores liv er sammen. Så plejer jeg altid at sige sådan her, du skal øve dig at sige undskyld. Altså det er fandme en god vej frem. Altså tit så kan man få det bygget op til, at det vigtigste i verden, det er fandme, at hun ikke får ret. Ja. Og så når man sidder på bagkant af det, så sidder man og tænker sådan lidt, var det værd? Altså fik jeg virkelig det ud af det, som jeg gerne ville? Så altså det er noget, jeg øver mig sindssygt meget i selv. Det her med sådan, fordi jeg er sgu også sådan en åndssvagt, stolt mand, som er sådan lidt, altså jeg har jo ret altid. Altså det er jo sådan hele fundamentet det har for vi min jo. selvforståelse. Ja, men altså, så er vi jo 3, kan man sige. Yes. Men, altså. Men det der med at sige undskyld, og så tage ansvar. Altså tage ansvar for din egen andel i det, der nu engang er sket. Ofte så får man det lavet meget større, end det nogensinde har været. Og så, hvis at det går fuldstændig i hårdknude, så søg hjælp. Altså gør det allerede, når I er sammen. Altså ofte så er der sådan noget skam forbundet ved, at man skal inddrage andre i de problemer, man har i sit forhold. Jeg har sgu aldrig nogensinde fået dårligdom ud af at gøre det. Der er sgu ikke noget Nej, men skamfuldt i det. det er jo meget sjældent, det at gøre noget aktivt for sit eget og sit fælles liv. Det kommer negativt igen. Men altså det, jeg hører, det, og det er lidt også den måde, når mig og min kone, vi taler om vores børn på, og vi skal ikke gå fra hinanden. Men vi har da talt om, at hvis det nu skete 7-9-13, så vil vi jo have vores udgangspunkt, vil altid være, jamen, hvordan sørger vi for, at børnene havde det godt? Altså, ligegyldigt hvad der skete, den her bitterhed, man kunne have over for hinanden, den vil man ikke rigtig produktivt kunne overføre til noget, der hedder et forældresamarbejde. Det vil jo bare være et sammenbrud. Så altså, vi taler da også, netop som du siger, vi taler jo tit om det her med, jamen, hvordan samarbejder vi, også hvordan vi gør tingene derhjemme. Og jeg tror egentlig, at for os er det ret vigtigt, at et forældresamarbejde er en løbende proces hele tiden, som er startet lige fra den gang, at vi blev enige om, at nu skulle vi have børn sammen. Så altså for mig, der er det jo vigtigt, at man som far tager aktiv del i alting og får snakket om tingene, altså snakket meget om, hvordan det går med børnene, snakke om, hvordan vi gør tingene. Men det er jo lige præcis det, at vi kan jo sidde her med, som indhæver en podcast, der handler om alt det her, og sige, det gør vi. Vi taler med vores respektive partner og hustru, og koordinerer og er indlevet i det. Men der er altså en stor underskov, som enten ikke formår det, eller ikke får gjort det. Jeg tror rigtig meget. Jeg kunne da se, da vi fik nummer 2, hvor meget man lige pludselig ikke fik talt sammen. Hvor nummer 1, det var jo lidt, vi lavede jo ikke andet at glo på det barn der.
med de konsekvenser, det så havde, men bare med nummer 2, jamen, og hvis man så er en lille smule presset over livet i sin helhed, så går det altså hurtigt med, at man overhovedet ikke får talt sammen. Shut up, farmand. Har du et råd til, hvor man skal starte hen? For jeg tror, rigtig mange mennesker sidder derude i nogle forhold, hvor de tænker, jeg ved ikke, hvor jeg skal begynde med det her. Jeg ved ikke, altså jeg har ikke overskud til at søge hjælp. Jeg skal bare have en start, hvor jeg måske kan komme i gang med at arbejde med det forhold her, der er ved at bryde sammen. Ring til medhjælpen. Ja. Altså det vil jeg sige, altså vi har jo virkelig sådan en meget uvildig, åben rådgivning. Og hvis man synes, det er voldsomt det her med at skal ringe ind og ligesom tage den, så har vi også artikler, der ligger altså sådan helt skræddersyet til, hvad gør jeg i den situation, at vi skal til at gå fra hinanden. Så er det simpelthen sådan en 10-punktsguide. Gør sådan, sådan og sådan og sådan. Så er du i gang. Og så derudover, så er det jo ligesom at finde ud af, kan vi komme videre i det her, eller skal vi gå fra hinanden? Og selvom man går fra hinanden, så vil man jo altid stadigvæk være forældre sammen. Og det allervigtigste i det, og jeg gentager mig selv, det er, at vores børn, de må ikke komme i klemme i det. Og hvis der er noget, vores børn, de er antenner for dårlig stemning, og alt, hvad der bliver sagt, selvom vi tror, vi skjuler alt for dem, de hører alt, de mærker alt. Tal ordentligt om den anden forælder, når barnet er til stede. Altså, man kan sagtens lige komme til at lave sådan en dum, bemærkning ud af sidebenet og sådan noget, for det er barnet, der kommer til at være bærer af det her. Og så lad for Guds skyld være med at lade jeres børn være budbringer i den her krig. For hele tiden tænkt over, selvom at jeg hader ham hende, som nu engang har valgt, at det her det ikke var det, vi skulle, og måske er hun stadigvæk jeres livs kærlighed, og I vil bare, så lad være med at lade det gå ud over jeres børn. I kan sagtens tale neutralt eller positivt om hende stadigvæk, når jeres barn er der. Lad også stadigvæk jeres barn have kontakt til hende, når at jeres barn er hos jer. Fordi det er det der med at vise, at I stadigvæk er forældre sammen, selvom I ikke skal være i et forhold sammen. Det er alfa og omega for vores børn, fordi de er nogle små, loyale væsener. Og de vil gøre alt for, at vi har det godt. Hvis man så sidder i en situation, hvor at, man tænker, jeg kan simpelthen ikke udstå hende. Jeg hader hende, og det kan jeg ikke rigtig lægge skjul på. Hvad gør man så der? Fordi der er jo stadigvæk nogle børn, som er i klemme. De fleste, der ringer ind til at starte der er det, at følelserne, de buldrer der ud af, og man kan faktisk ikke se andet end rødt. Fordi man er virkelig blevet ramt. Altså det er jo sådan, der er jo mange, de har slet ikke været forberedt på, at det var den her situation, der ligesom ville ske, og partneren er jo længere fremme. Så det vi starter med egentlig, det er det her med sådan lige at egentlig bare lægge øre til. Altså bare det der med at få lov til ligesom at få ventileret. Og vi har sådan et mantra, altså i medhjælpen, der hedder, vi tror på dig. Det vil sige, at vi ved godt, at vi jo kun har den ene part inde, men vi lytter altid til det, der bliver sagt, og tager udgangspunkt i det, og så kan vi jo godt lytte os til, at der måske er nogle andre nuancer. Og det er der, hvor vi så prøver, ligesom det her, som jeg sagde tidligere med, at få fokus på barnet. Og hvis det ligesom ikke lykkes, jamen, så bliver vi meget sådan praktisk orienteret. Jamen okay, så skal vi jo have lavet nogle aftaler, så I ligesom kan få startet op med, jamen, hvad er de vigtigste ting, der skal på plads, for at I rent faktisk bare kan få startet med at få kigget på, hvordan er det, I ikke længere skal være sammen. Er det ikke vigtigt, altså fordi der sidder jeg og tænker, at hvis jeg stod alene, så ville jeg finde en enorm glæde i, at jeg havde mine børn. Altså mine børn vil være mit hovedfokus. Det vil være drivet fremad. Og jeg vil ligesom tænke, okay, så er det godt være, at vi ikke kan sammen. Og der er nogle ting, som bare ikke spiller. Men børnene, de vil give mig en glæde ligegyldigt hvad. De vil give mig en eller anden form for altså noget praktisk, jeg skal gå op i. Men de vil så sandelig også give mig et følelsesliv, som burde være meget, meget mættet af at bare have dem. Er det ikke et eller andet sted et meget godt udgangspunkt og som mand og måske fokusere på børnene og det gode, og ikke se glasset altid som meget, meget halvfyldt? Det er jo der, vi gerne vil nå hen. Ja. Desværre så er der nogle gange ret langt derhen. Men hvis vi kan nå dertil, hvor at det er det, der ligesom bliver drivkraften for, at man ikke skal bekrige den anden, at man har nogle børn, der giver en enorm glæde, og man gerne vil værne om dem, så bliver udgangspunktet også meget lettere. Og det er også der, hvor vi siger det her med sådan, jamen altså, børnene, de skal ikke være budbringerne, de skal ikke stå i loyalitetsklemmer, de skal bare have lov til at være børn. Så selvom at man har lyst til at sige alt muligt om den anden, så tænk over, at
de her små børn, de lytter, de er antenner, de fornemmer alt. Altså, Så Ja, og jeg tror, det er rigtig vigtigt her. Vi burde jo have haft en fraskilt med. Fordi jeg har da også et billede af mig selv, som værende et menneske, der tager the high road. Altid. Ja. Altså, det er totalt let for os at sidde og sige lige nu. Men det synes jeg jo også, at det er det, man skal sigte mod, hvis det værste skulle ske, eller det næstværste at blive skilt. Altså, at man hele tiden har fokus på de børn, man har sat i verden. Fordi det er ultimativt dem, der betaler den højeste pris, uanset hvad. Ikke? Men jeg tror, det kan være svært for mange, specielt hvis det har været en af de her skilsmisser, hvor der har været andre impliceret, for at sige det. Men man sidder, og så laver man det her skuespil. Hvad gør man så, når der rent faktisk er en ventil, hvor der skal noget luft ud af? så ringer man til medhjælpen. Altså man kan altid ringe ind til os, og det er jo både altså som mor og far, og også når man er i et parforhold, eller hvis man er gået fra hinanden. Hvis der er noget omkring det at være forældre, som fylder, og det kan jo være meget bredt, det kan I også høre. Altså vi laver helt generelt råd og vejledning til det, der nu engang lige fylder. Nogle de ringer jo ind om altså valg af dagtilbud og sådan noget, og det er ikke sikkert, at det bliver den længste samtale som er os, men vi kender faktisk til de rettigheder, der ligger i det. Så ring ind til os. Og så har vi faktisk også næsten 50 steder i landet lokalt foreninger, hvor at der er små caféer og netværk, som man kan være en del af som forældre. Og det har vi 2.000 frivillige i Mødrehjælpen, som er med til at skabe de bedste rammer omkring. Mødrehjælpen. Jeg tror, det er, hvor man skal hjælpe hinanden. Selvom I hed noget andet end Mødrehjælpen, I hed Forældrehjælpen eller et eller andet, tror du så stadigvæk, det vil være et problem at få fædre til at rent faktisk komme ind og så gøre de her ting, som I opfordrer til? Tag kontakt, få hjælp. Det ved jeg der. Ja. Fordi alle statistikker viser det. Al forskning viser det. Og det er også det, der nogle gange lidt at snakke om, jamen, hvilken forskel ville det gøre i princippet, hvis vi ændrede navnet? Fordi vi ved bare, at mænd og fædre ikke er særlig gode til at række ud. Altså, og det er ikke kun i forhold til, fædre, men det er også i forhold til altså, mænd, som er oppe i alderen. Der er det også sindssygt svært. Men det er lige præcis det. Undskyld, nu taler jeg imod forskning og statistik, men man bliver også træt af at høre den. Altså, det bliver også et mantra, der hedder, mænd kan ikke række ud. Vi sidder her som to mænd, der sagtens kan række ud. Du lyder som en mand, der godt kan række ud. Ergo er det ikke helt rigtigt. Der er rigtig mange mænd, der godt kan række ud. Der er rigtig mange mænd, der halter bagefter. Men jeg tror også, vi er i gang med en bevægelse. Og det skal vi bare passe på med ikke hele tiden at tale ned. Jeg er fuldstændig enig, Morten. Og det er også det, vi talte om tidligere. At vi begynder jo at se nogle generationer nu også, som i højere grad viser noget mobilitet. Som viser rent faktisk, at det er okay, at der er nogle sådan cracks i det der glansbillede om den maskuline, stærke mand. Fordi hvad er en stærk mand? Hvad er en maskulin mand? Jamen, der er nogle definitioner på alle mulige ting, men noget af det, det er jo, at mænd begynder, i hvert fald unge mænd, jeg ser mange mænd, der tager ansvar for sig selv, ansvar for sin psyke, ansvar for sin krop, og så kan der være, at der følger noget negativt med det en gang imellem, hvis man lige kigger ud i kronet på nettet. Men der er altså også rigtig mange gode ting ved det, synes jeg. Jamen, jeg er helt enig. Altså, og vi skal bare have mere af det. Jeg vil også sige, at der er rigtig mange nye sådan, tilbud, også uden for Mødrehjælpen, hvor at man rent faktisk begynder at lave de her fællesskaber. Altså et sted som Fond for Social Ansvar, som har Barbara-indsatserne eller Far er vigtig. Komiteen for Sundhedsoplysning har også fædretræf. Forum for Mænds Sundhed har Fars Legestue. Så der begynder jo ligesom også at være en åbning for det, og det er et tilbud, der bliver brugt. Ja, så tror jeg, vi skal acceptere, at vi kan ikke som mænd bare gå ind og overtage de tilbud, der var til kvinder. Nej. Lige så vel som kvinder ikke kan overtage de tilbud, der er til mænd på andre områder. Så må vi jo nogle gange anerkende, at jamen, det taler ikke til os. Vi skal have en anden måde at tale sammen på. Hvad det så er, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Der er vi heldigvis folk som dig til at hjælpe os med, ikke? Shut up, farmand. Hvis man nu skulle prøve at undgå at blive skilt, kan man så ringe til jer? Det kan du. I kan altid ringe herind, og det er jo det, vi er jo faktisk til for gerne vil forebygge det. Altså det er jo altid værst, hvis vi først ligesom skal lave brandslukning, når det er sket. Vi vil jo altid gerne komme så tidligt ind som overhovedet muligt, når det begynder at ulme. Og nogle gange er det jo lidt svært at vide, hvornår ulmer det, og hvornår det er bare en helt normal ting at ligesom være i et forhold, hvor bølgerne nogle gange går lidt højt og sådan noget. Men der er ikke rigtig noget, der er for stort eller for småt at ringe ind. Og det er jo, hvis man synes, det er lidt for meget at ringe, så har vi også en hel masse artikler på vores hjemmesider, og man kan også bare chatte med vores rådgiver. Og det er jo det, der er det fede ved det her, det er jo sådan, det er jo helt anonymt, og man kan jo bare sådan
nu gider jeg ikke snakke mere med dig, som kobler af. Og jeg tror da også, der er et eller andet i, det har jeg da i hvert fald lært af venner og bekendte, der er blevet skilt. Jamen jo mere man får arbejdet med hinanden, før man bliver skilt, jo bedre samarbejde har man bagefter. Hvad er så det gode råd, I giver til folk, der ringer ind altså, og siger, der er lidt knuder på tråden nu? Begynd at snakke om det. Det er helt klart der, hvor vi starter. Altså, vi skal have gang i kommunikationen, fordi tit så er det jo noget, man går og murer med selv. Det kender jeg i hvert fald også. Altså det her med, før jeg får sagt, at der er noget galt i mit forhold, mit ægteskab, så er jeg jo gået med det selv. Altså i en måned måske, og bare tænkt, det er fuldstændig kæmpestort. Og så når man får det sagt, så er det der, hvor man rent faktisk kan begynde at kigge lidt på det udefra, og så kan man gå i gang med at arbejde med det. Jeg skal lige sige en ting til Dennis' partner. Han har ikke givet udtryk for, at der er noget galt med jeres forhold. Han virker rigtig glad for det. Nej, men altså det er jo en meget, meget god pointe, det her med, at man egentlig begynder at kommunikere. Altså, hvor vigtigt det er for os mænd, fordi det er vel noget af det, vi får mest at vide, det er, at vi er rigtig dårlige nogle gange til at kommunikere. Altså, eller vi går for længe med det, inden at vi rent faktisk tager det alvorligt. Og det er jo både et parforhold, men det er så sandelig også, nu er jeg hostet, og jeg har den her kæmpe byld på ryggen, men lad den nu ligge et år, og så se, om det ikke bliver bedre. Ikke? Ikke det går. Men jeg tror faktisk, jeg er meget enig med det, du har sagt tidligere, Morten, med, at vi skal også passe på med at blive for skråsikker i billedet af, hvordan mænd og kvinder de ser ud. Det her, det er manden af 2026. Fordi hvis vi bliver ved med at sige, sådan er vi, så er det også det, vi kommer til at reproducere. Altså, jamen, de der nuancer, det er jo det, vi skal have fat i. Det er jo der, hvor vi skal sige sådan, jamen okay, nu begynder vi rent faktisk også at have nogle sportsudøvere, som græder på tv og sådan noget. Er det godt eller skidt? Det ved jeg ikke. Men altså, det er alligevel et andet forbillede på en eller anden måde at kunne se, når Victor Axelsen, han står og græder med sit lille barn i hånden, altså, og Vingegaard, han også gør det efter, han vinder. Altså, det er jo også et andet billede, ikke? Jo, altså. Og jeg tror egentlig, jeg prøver at forholde mig til alt det her med kønsroller også, det må folk selv om. Ja. Og det er ikke fordi, jeg er ligeglad, men hvis du skal bare gøre, hvad du har lyst til, og hvad der gør dig glad, så længe det ikke går ud over andre, så er det jo, altså hvis du er mand på den måde, jeg behøver ikke personlig historien om det. Vi er mænd på de måder, vi er mænd på, og der er nogle ting, der følger med kønnet, men ellers så kan du jo selv finde ud af det. Jeg synes stadigvæk, at jeg har et ansvar som far at vise, at det er okay at vise følelser. Ja. Altså at være på noget andet, fordi at tingene går ligesom videre, og går i arv. Og hvis mine børn oplever, at jeg kan ikke vise følelser, og det eneste tidspunkt, jeg kan vise følelser på, det er, hvis nogen dør, eller et eller andet er horribelt. Altså, jeg kan sidde og se, dengang der var det der fællessang om fredagen, så sidder jeg og græder. Og fordi så synes jeg, det var smukt, eller et eller andet. Altså, men det er bare det der med, så kan det godt være, at min søn især synes, det er pinligt, men det sender også et signal til ham om, at det er faktisk okay, at man viser nogle følelser. Ja. Og de følelser, dem kan han jo så tage med sig videre, tænker jeg. Og det synes jeg egentlig er ret vigtigt også i et forældresamarbejde, det er, at man ikke er bange for at vise følelser. Din søn, han bærer dig rundt, mens du tuder. Nej, men det er helt rigtigt, og det er også derfor, jeg er så, og det, nu går der kønspolitik ind, det skal der ikke. Nej, men jeg er træt af at blive bedømt som en fra 30'erne. Ja. Altså, mænd kan ikke, de går ikke til det ene, de går ikke til hvad. Tal for de mænd, du kender. Du skal ikke tale for mig. Det gider jeg ikke høre på. Fordi der er en bevægelse i gang, og heldigvis for det. Man kan bruge dit øre. Føler det. Jeg har noget, som jeg egentlig synes er vigtigt, og som mig og Morten har talt meget om, og som jeg egentlig gerne vil høre lidt dit syn på, Dennis. Det er det her med, at vi taler meget om, når man er i et parforhold, og når man laver forældresamarbejde, så handler det om at gå på kompromiser. Altså at være villig til at gå på kompromis. Og når man er i et parforhold, jamen så lærer man det naturligt, at der er nogle kompromiser, der skal indgås, men det gør man jo, fordi man er sammen om en eller anden fælles rejse. Men hvad så, når man er gået fra hinanden? Så kan et kompromis lige pludselig føles vel som et nederlag. Og det er vel også... Altså, det er helt ret ud. Er det ikke, jamen, er det ikke farligt? Jo, det er det, og det er så fucking svært. Altså lige nøjagtigt det der, fordi altså, vi ved jo selv, hvor svært det er at indgå kompromiser, når der er fredstid. Så prøv at tænke, hvordan det ville være, hvis ikke der var fredstid, og vi var på krigsstien. Så det er jo det, der bliver virkelig, virkelig svært. Altså det her med sådan, fordi... Og nogle gange så bliver det jo sådan nogle snakker om noget, hvor man udefra set kan tænke sådan lidt, hvorfor i helvede snakker I så meget lignende-agtigt om håret skal klippes x antal millimeter kort. Altså det er jo sådan nogle kompromiser, der nogle gange er, altså det er jo det, der nogle gange bliver sådan et emne, som kan blive til sådan en kæmpe stor ting. Og det er jo der, hvor vi nogle gange skal, vi er dem, der hjælper med på en eller anden måde at prøve
som fagbegreb, og mentalisere lidt ind i det her. Ikke? Altså det her med sådan lige at trække sig lidt ud af det, og så prøve at hive sig lidt ud af sin egen næsetip, og så prøve at se det fra ens barns side. Sådan, altså, jeg tror ikke, at jeres barn går særlig meget op i, om håret bliver 4, 5 eller 6 millimeter, men det bliver åbenbart super vigtigt for jer. Var det alt det skænderi værd? Nej. Når man står i de der kriser, hvor de her ting, hvad er de, hvad rent sådan praktisk gør? Hvad gør I for ligesom at redde tråden ud? Altså, fordi der er jo alt det psykologiske, eller altså alle følelserne, og så er der jo det her med, at man skal måske ud og finde en ny lejlighed, og jamen, der kan være så mange ting. Der kan være en ny partner, de pludselig involverer. Sådan noget. Hvad gør I det, som, hvis man sådan skulle sætte det lidt i system? Altså det allerletteste ville jo være, hvis at vi bare havde dem begge to inde, og vi kunne snakke med dem om det. Det var ikke det, der er tilfældet ofte. Vi har jo den ene part, og det er jo det, vi er nødt til at tage udgangspunkt i. Og så hjælper vi den ene part med ligesom at skille skidt for kanel, og ligesom få sporet ind på, hvad der er vigtigt her. Men vi ved også godt, at det ikke nødvendigvis løser hele konflikten, at vi hjælper den ene. Men så har vi i hvert fald rykket en lille smule i det her. Og så er det jo der, hvor vi nogle gange også klæder på til, hvis man så skal have et mailingsmøde i familieretshuset, eller man skal til en samtale nede i kommunen, eller man skal lave en samværsaftale, så prøver vi jo at gøre vores til at forberede den ene part så meget som muligt. Også ligesom for, i stedet for at gå så meget over i den anden, så blive på egen banehalvdel. Fordi vi kan aldrig nogensinde styre, hvad et andet menneske gør. Jeg kan heller ikke styre, hvad I laver herinde. Sådan er det bare. Det kunne være fedt. Det er jo en vildt god pointe. Og noget, som egentlig er ret svært for os at sætte os ind i. Nå, altså, hvis der sker et eller andet i vores børneopdragelse, så kan vi bare vende det hen over middagsbordet, og så er den ikke lettere. Men der kan jeg godt se, at der er udfordringen, hvis der ikke er kommunikation, eller kommunikationen ikke altid er bare direkte en til en, men bliver liggende et par dage, jamen, så kan man hurtigt få nogle problemer. Det jeg også tænker på her, det er, hvis man nu har et forældresamarbejde, man prøver at få op at køre, men hjemme hos dig, der er der nogle regler, og hjemme hos din ekspartner, der er der nogle andre regler. Hvordan tilgår man det? Det kunne være fedt bare at sige, nu er det vores børn, der er ligesom et udgangspunkt for, hvilke regler der skal være på tværs. Det kan man bare ikke. Fordi ofte så er det allerede gået i hårdknude der, og der er det, hvor vores fornemmeste opgave, når vi får en ind, som er så frustreret over, at nu har de igen fået gaver, eller nu har de igen fået lov til at være længere op, eller nu har de igen fået lov til at se skærm hele weekenden. Og forældrene derinde hos os siger sådan, hvorfor er det altid mig, der skal være forældren? Hvorfor skal jeg være den store? Og så lige sige, fordi det er dig, der har været den fornuftige her. Og du har valgt på et eller andet tidspunkt at få et barn med vedkommende herover, og du kan ikke styre det. Så du er nødt til at være okay med det. Og ja, så hvis at der er mulighed for, at man rent faktisk kan tale sammen, så kan man jo snakke lidt ind i, det stiller os lidt i en klemme, når at der ikke er de samme regler de to steder, men man kan faktisk ikke styre det. Og så er det vel igen også noget med ikke at gå for meget bitte til sig. Altså, der er nogle overordnede regler og rammer, der helt skal være de samme. Men om de får 2 eller 3 vingummibamser om lørdagen, det er nok ikke det, man skal diskutere om. Altså, selvom at det oftest det, der bliver... Ja, men det ender det jo nok med, men det vil være bedre at sige, okay, altså skærmtid, den er vigtig. Lektie-tingen, den er vigtig. Hvornår skal de sove? Og det er jo det, vi kan hjælpe nogle gange i en samtale, så man siger sådan, okay, er det her krudtet skal ligge? Ja. Altså, fordi du er i forvejen presset, du er i en krise lige nu, så du har ikke engang kontakt til din hjerne, altså du handler fuldstændig affekt. Hvad er det, vi lige skal hjælpe dig med, i forhold til, at du kan tage det næste vigtige skridt? Men der synes jeg, det er sjovt, fordi at altså, hvis man bare skal relatere det lidt tilbage til ens eget parforhold, hvor man er i et fast parforhold, der er jo også, nogle gange så er min kone væk, og så er det mig, der styrer. Og jeg styrer tingene på en helt anden måde, end min kone gør. Og ligesom er det omvendt, nogle gange er jeg væk, og så gør min kone nogle ting, hvor jeg tænker, det var da satans, de ikke blev taget ned til den fodboldtræning, eller et eller andet i den stil, hvor ligesom meget, at når jeg er alene hjemme, det var da satans, de fik takeaway igen. Men jeg tror et eller andet sted, så har vi lært noget om, at allerede der lære at give slip på kontrollen. Lære, at man nogle gange, så styrer man ikke ting, og alligevel, så kan man altså godt få børnene tilbage til fodboldtræning, selvom at de i måske en uge ikke blev taget derned. Altså, det tror jeg et eller andet sted er et meget godt råd at tage med. Jamen, og så,
helt generelt for vores børn, så er der faktisk aldrig noget, der er for sent. Nej. Altså, vi kan altid komme igen. Altså, nogle gange så bliver det lidt den her snak sådan, nu er det gået galt, så kan vi lige så godt bare... Ja, så lader vi stå til. Jamen, det er det. Men det er altså, noget pjat. vores børn er meget elastiske, hvad det angår. Så... Og så tror jeg også det her med, at altså, hvis du sidder derude og føler, at du ikke har et godt forhold, et godt samarbejde med din partner, det bliver så klinisk, men jamen, så ser jeg komme i gang. 100%. Så er du den første stopklods, der kan fjernes, til bare at komme i gang og få ringet til Mødrehjælpen for eksempel. Fortæl med dine venner om, hvad gør jeg her? Fordi det kan redde dit forhold, og det kan redde rigtig meget for dine børn. Og der hjælper vi jo med at lave den mest tillempede proces for den her familie. Ja. Fordi det er aldrig nogensinde rart. Mødrehjælpen. Hvad så, når der kommer en tredje part ind, og man ligesom også som far skal forholde sig til, at nu er der lige pludselig en ny mand, som også har noget at skulle have sagt omkring mine børn. Det må også være et minefelt, kunne jeg forestille mig. Ja, fordi man tænker jo, at når man er biologisk forælder, så er det en, der bestemmer. Altså, så er der sgu ikke andre, der skal være en del af det. Men vi kan ikke styre det. Igen står vi i den situation, at det, der sker i det andet hjem, det sker i det andet hjem. Selvfølgelig kan der jo være tilfælde, ligesom jeg snakkede om før, hvor det er så grelt, at man ligesom er nødt til at handle. Ja. Men ellers er vi nødt til at have en tillid til, at den person, vi på et tidspunkt har valgt at få børn med, også tager nogle fornuftige valg ind i det. Og så noget helt andet er også, at lige nøjagtigt forældreskabet er også bare sådan et område, alle har holdninger til. Det er ligesom, at alle steder i verden, så er det der, hvor det er okay at have en mening. Altså, man kan altid lige stoppe ind og sige, det gør du ikke så godt, det her var. Ses. Men prøv at tænke på alle de andre ting, som vi er så blufærdige om at skulle tale om, altså løn og alle sådan nogle ting her. Men forældreskab, det må vi fandme gerne have mening om. Ja, for fanden. Bare se på os. Ja, jamen det er rigtigt. Nej, det er rigtigt. Men det er jo også fordi, det fylder så meget. Og det er jo underligt, fordi at, vi har fået, vi har travlt på arbejde, vi har travlt med, og forældreskab, det fylder og fylder. Altså, det er ligesom, det er sådan en boble, der bare vokser, ikke? Det er også som om, at det fylder for meget en gang imellem. Altså nogle gange, så kunne det være rart lige at tage benzin lidt af det hele. Det går nok, mand. Jeg tror også, det er vigtigt at huske, at vi er andet end forældre. Jamen, det er det. Ja, det taler vi jo også meget om. Ja, ja for fanden. Men det er vel også sindssygt vigtigt, hvis man er gået fra hinanden, det er også at huske lidt på dig selv som person. Altså, når du ikke er far, så er der også rare ting. Og måske have noget, som du dyrker, en hobby, et eller andet, venskaber osv. Og det er jo faktisk nogle gange noget af det, der kan gøre samarbejdet lettere. Min sparegris er tom, far. Dennis, hvis man så står i en situation, hvor at man er nylig skilt, eller man er gået fra hinanden, og det er frustrationerne, og det er sorgen, der ligesom fylder alt i ens hoved. Hvad er så et godt råd, ligesom for at komme ud af den her tilstand at være i? Det er jo oftest der, man starter. Altså, og vi kan ikke nødvendigvis nå ind til fornuft i den situation. Heller ikke igennem vores hjælp. Og der kan det nogle gange være en hjælp at starte sådan ret praktisk. Altså ligesom sagt, okay, hvad er det for en kommunikationskanal, vi skal have? Altså, kan vi sidde i rum sammen? Kan vi ringe sammen? Kan vi sms'e? Skal det være mails? Hvornår skal det være? Hvordan skal samværsaftalen være? Altså simpelthen få det skrevet ned. Fordi jo mere der ligesom bliver konkretiseret ned i noget, så er der mindre raffel om. Og jo mindre der er raffel om, desto mindre kommer følelserne også til at involvere sig i de vigtige ting, der skal tage stilling til. Er det ikke legitimt at sige i sådan en situation? Lige nu, der er det bare hoved mod hoved. Vi clasher ligegyldigt hvad. Lad os lige tage en time-out. Altså, meget, meget barnligt, men lad os lige tage en time-out, hvor vi lige får ro på følelserne, og så prøver vi at snakke igen. I stedet for, at man bliver ved med at eskalere den opad, hvor man bare ikke kan sammen. Det er 100 gange bedre. Altså, jeg synes egentlig ikke, time-out er så barnligt eller banalt. Det er jo tit nogle gange det, vi glemmer det her med, når vi bliver voksne. Så nogle af de greb, vi faktisk har lært, da vi var yngre, så sådan, det kan man da ikke bruge. Og jo, det kan man så rigtig meget bruge, når man bliver ældre, fordi når man er i en krise, så er vi sgu ikke meget mere fornuftige end en 3-årig. Altså det er vi bare ikke. Vi har ikke nogen kontakt op til vores sådan højere hjernehalvdel, så vi er jo bare sådan fuldstændig åndssvage i hovedet. Så ja, tag en pause. Altså det er sådan, nogle af de ting også, at når man går ind og skal have lavet nogle aftaler omkring, hvordan forældresamarbejde det skal være, så skal alt klares på dag 1. Så skal vi sådan helt forkromet, forgyldt dokument, vi kan skrive under på og laminere sådan noget. Det er utopisk. Det kan man ikke. Altså første møde kan måske bare være en sms, der står, okay, kan vi aftale, at en gang om ugen, når barnet er ved hinanden, så sender vi lige hinanden en mail. Så langt.
kan være langt for nogen. Og det jeg tror, der er en kæmpe ting i det her med, at for det første, forældresamarbejde, uanset om man er skilt eller ikke skilt, det har ligesom 2 spor. Det har noget praktisk, sådan noget, hvornår spiser vi, hvornår skal børnene puttes, alle de her ting. Og så er der helt den mentale ting, får man talt sammen, får man kommunikeret ordentligt. Hvordan har børnene det? Som selvfølgelig flyder det sammen på et eller andet sted, men man kan godt dele det lidt op, og det gør det nemmere for alle. Det gør Og jeg kunne forestille mig, når man er helt ude i tårne, så er det vigtigt, at man har delt det op, fordi ellers så må det være helt uudholdeligt. Og de kommer jo ind til os i en krise, og de kan ikke skille de her ting ad. Og det er jo det, vi ligesom hjælper til. Altså, vi er jo sådan lidt sådan en, der står skulder ved skulder på en eller anden måde, ikke? Altså, og ligesom siger sådan, okay, lad os lige parkere noget af det her, fordi det er ikke lige det nu, og du er her lige nu. Så det er det her, vi rent faktisk skal snakke om i dag, den næste times tid. Du laver bare fjol. Det er bare, du driller bare for fjol, far, ikke? Konklusion. Vi kunne snakke om forældresamarbejde i timevis, og især lytte til dig, Dennis, som det har været meget, meget lærerigt det her. Det må man sige. Og også en øjenåbner, fordi ingen af os to, hverken mig eller Morten, er skilt eller står i den samme situation. Så det er også meget fedt nogle gange at høre, at der er nogle andre perspektiver på det at være forældre. Og nu ved vi, hvis vi skal skille, så ringer vi til Dennis, han har. Yes, men i hvert fald, ja. Men vi skal nok lige komme med nummeret til sidst. Men få et hotline til mig. Ja, hvis vi skal konkludere noget, så er det vel først og fremmest, at når man skal have sådan et forældresamarbejde op at køre, så er det vigtigste at have børn i fokus. Helt sikkert. Altså, børnene må ligesom være deres vel og ve, det må være hovedfokus. Hvad var det, du sagde? Du havde sådan en... Hvis dine børn kunne høre, hvad du sagde lige nu. Ja, vi plejer altid at lave sådan en visualiseringsøvelse, altså når de kommer ind, fordi de er jo virkelig i effekt, og taler nogle gange ret grimt om den anden forælder. Så siger vi sådan lidt, hvad nu hvis vi forestiller os, at dit barn sidder over i en stol her, og lytter til alt det, du siger? Hvordan vil det være? Den næste ting at konkludere, det er, husk at række ud som mand. Husk at række ud som far. Altså det gælder også, selvfølgelig også som dig som mor, men husk at række ud som far. Og der er en af de steder, hvor du kan række ud til, det er møderhjælpen. Det er det, og det er der jo desværre ikke så mange, der ved, at vi faktisk skal til for alle forældre. Så ja, også når du er far, og du har et eller andet i dit forældreskab, som du synes er lidt svært og lidt bøvlet, og det er ikke kun når, at du skal gå fra din partner, eller du bliver smidt ud af døren. Det kan også være alle mulige andre ting. Og det er nemlig det sidste, det er det her med samarbejdet, som er så vigtigt. Det starter jo faktisk allerede, mens I er sammen. Og det er vigtigt at få opbygget et godt samarbejde, mens alting er godt. Og der kan man jo igen også række ud til møderhjælpen, hvis man kan mærke, at der er et eller andet her, der er ved at gå skævt. Vi vil jo rigtig gerne forebygge, at der er noget, der rent faktisk ender med at gå ud over børnene. Det er jo det, der er vores force. Vi er simpelthen for familierne og for børnene. Så allerede inden I tænker på at få børn, lægger I byggestenene for, hvordan I ender med at være forældre. Hvis du sidder derude og kan mærke, at noget af det her, det vækker noget i dig, så har du mulighed for at ringe til Møderhjælpen og snakke med Dennis eller en af hans kollegaer på 33 45 86 00. 33 45 86 00. De har også en hjemmeside, hvor der er en masse artikler og information, man kan gøre brug af. Så hvis du har behov, så håber vi, I vil række ud. Og så vil vi lige sige tusind tak, fordi du gad at deltage i dag, Dennis. Det var en kæmpe stor fornøjelse, og tak til Møderhjælpen, fordi vi lige måtte låne lokalerne og jeres ekspertise. Det var det virkelig også for mig. Fedt. Hej. Hej med. Fædreland.